Okay, second location har vi fundet her. Ved en eller anden viewpoint. Det er ikke en del af det, der står på kortet, tror jeg. Men for egen personlig skyld, så synes jeg, det her er så vanvittigt flot. Jeg ved ikke lige, om vi kan få noget fedt med bilen, men vi kan nok få nogle fede billeder. Og her kan jeg også godt lære, her er Mads og David, nogle små tricks. Fordi, jeg ved ikke, om I kan se det på billedet her. Der er nogle små rays herude. Det kunne altså være vanvittigt at få med. Jeg kan lige se, om han kan finde ud af det, når han tager sit kamera med. Har du kamera med? Så lad os gå herned. Så tager vi billedet af bilen bedre. Det er selvfølgelig ærgerligt, at vi ikke kan få bilen hele vejen hernede til. Men vi kan ikke få alt, hvad vi gerne vil have. Men tjek det her. Det ser så flot ud. Wow. Det er sgu da meget flot. Og broen herover også. Der er lidt race. Er du klar? Ej, det er fedt. Den kunne også være fedt, den der der. Hvor? Bjergvejen der. Så der er han lige med vinklerne der. Mads og David. Mega flot. Det var ikke så mega spændende, som jeg egentlig troede det var. Men jeg tænker lige at tage et billede af bilen alligevel, nu hvor vi er her. Så jeg skal lige kravle op på den her, så jeg får en lidt højere view ned. Så jeg også skal se det der i baggrunden her. Vil du lige holde det? Tjek! David. Tror jeg kan få dig til at vende bilen mod os. Yes. Det er sødigt. Ja, sådan lige her foran mig-agtigt. Ja, ja, sådan der. Så lidt mere tilbage. Snuden den vej. Det er fint. Altså, de her skyer her, ja. De er jo også ret nice. Jo, det er mega nice. Altså, der kan du lege lidt i redigeringen. Så er det der videre til næste spot, men lige inden vi skal ned til det næste spot, skal jeg lige vise dig noget ret sjovt noget med bilen, som bilen kan. Og det tror jeg, David lige skal hjælpe mig lidt med, fordi jeg føler mig lidt usikker med det, men det skal jo prøves. Det skal prøves. Og det vi skal til at prøve, det er noget, der hedder Assistant Driver, ikke? Det er i hvert fald førerassistent, ja. Det er i hvert fald førerassistent. Og det vil sige, at jeg kan sætte den til at få en assistent på, det vil sige, at bilen kommer til at køre sig selv. Uden at jeg har fødder på pedalerne eller hænderne på rattet. David her sidder siden af mig og anbefaler, at jeg alligevel har hænderne sådan lidt placeret omkring. Men jeg tænker, at vi lige skal prøve lidt af, hvor jeg bare har hænderne og fødder ind til mig selv. Så det prøver vi lige at gøre. Det gør vi ved, at vi trykker på den her knap her. Så kan vi se hernede. Jeg ved ikke, om I kan se det på videoen, men så er der sådan fører eller retter og hænder. Så kan jeg tage hænderne væk. Så nu tager jeg hænderne væk. Og mine fødder. Vægt. Okay, jeg har det. Okay, nu nærmer vi os, hvor vi skal dreje, og der har jeg altså lidt øjen på. Okay, der drejer sig. Okay, nu siger den, at jeg lige skal røre ved stiret. Og det har jeg så gjort. Sådan der. Så stiger den bare sig selv igen. Altså, prøv at se, jeg har mine fødder her. Okay. Så gør jeg ingenting, og bilen drejer. Det er psyko sjovt. Det er mega nøjen på en eller anden måde også, men det virker. Og hvis det er, at jeg ikke gør noget nu, vi vender lige og kæft, de kører hurtigt her, mand. Så begynder den at sige et lyd, og så begynder den at køre lidt langsommere. Og det er for at ligesom fortælle, at den er urolig over for, at jeg har fået et hjerteanfald eller fået en ildbefindende. Så nu tager jeg lige fat igen, så kører den igen. Og tager min telefon. Så nu kan jeg bare chill, egentlig. Og det føles altså vanvittigt mærkeligt. Og kæft, hvor det sjovt. Og hvis jeg gerne vil have, den skal køre lidt hurtigere, så skal jeg lige røre ved rattet her igen. Er den sat til 130 nu, eller? Restriction, så kører den op. Og den her op? Ja. Okay, der. Så kører den, hvad den må. Så nu kører vi 130 på Assistenzo, eller Mercedes. Så nu ligger vores liv, altså vores liv ligger i bilens hænder, eller ret, når man siger. Kan vi? Prøver vi den her igen? Okay, hvad gør den nu? Og det er fordi, den drejer sig, den kører lidt langsomt ned, så den er ekstra forsigtig. Og fordi ham der, han trækker ind foran, så den holder afstand. Okay, så det er altså super safe, kan jeg lige hilse at sige. Nå, jeg har lige tabt den anden her, så kan jeg lige lede efter det. Uden at hænder på rattet. Nu kører vi sgu fuld speed igen. Stille og roligt. Kører op på 130. Jeg har ingenting, ingen hænder eller fødder på diverse devices her. Nu skal jeg lige fortælle bilen, at jeg er i live.
Men det virker, Mercedes. Det virker. Okay, vi er lige kommet ud til en af pitstoppene. Til en eller anden villa, hvor der også er noget workshop. Har der noget aerodynamic workshop her nedenunder. Hvilket jeg ikke er så meget interesseret i. Jeg er bare interesseret i den fede bil og hvad den kan og det ene eller andet. Og køreturene. Men vi er lige herude. Det er ret luksus. Der er Infinity Pool og Bossman Claus herovre. Og de står Nerd herovre. Lærer lige nogle ting. Og så er der sådan noget mad og pindemad og sådan noget. Men der er mange grøntsager. Jeg er jo ikke så meget til grøntsager. Men lad os lige prøve at se, hvad det ellers er. What is that? It's Bible, cheese and mango. Oh. Check the top one. Okay. Thank you. Thank you. Så et eller andet, jeg forstod ikke, hvad hun sagde, men så er der sådan nogle pindemad herovre. Det tænker jeg, vi skal have lidt af, når man har kød på. Hello. Are they all good? Do you have something with meat? Is it chicken? Just gonna take for my friend. Yeah. Take a couple. Thank you. Alright, nu smutter folk altså lige ud og skal lave noget, men jeg tænker lige, vi filmer lige lidt her i området. Prøv at tjekke, hvor flot. Det er altså mega flot. Det går der lige et par timer til, før solen er nede. Men jeg tror, vi kører. Dad og jeg, vi kører igen her om lidt, for at prøve at se, om vi kan finde noget fedt, vi kan lave. Vi kan flyve med dronen og så videre. Vil du tjekke ind, eller vil du? Så jeg kan tjekke ind. Jeg spørger bare lidt hurtigt. Ja. Jeg bor på 113. Ja. Så er jeg tilbage på hotellet. Det var sgu meget sjovt at køre den der bil der, og køre i Kroatien i det hele taget. Nu har vi droppet bilen af og tilbage på mit værelse. Hvis jeg kan få det her til at virke. Hyggeligt! Har jeg hele mit værelse, mit eget værelse her. Det er så dejligt. Jeg har den bedste view. Der er en lille present. Hvad har jeg fået der? Kenneth. Bare udspisning. Er der i den her? Dear sir or madam, welcome to the Brown Beach Hotel. Jo. Ja. Stille og roligt. Ej, jeg er stadig helt oppe at køre over den her udsigt, jeg har fået. Og så er der sådan, så den ene A-klasse ude i vandet. Lige der. Wow. Desværre var solnedgangen en lille smule fail. Der er forskyet derude. Anyhow, vi skal spise her om 25 minutter, hvilket jeg glæder mig rigtig meget til. Jeg er så sulten. Jeg har næsten ikke, jeg har kun spist morgenmad. Og så fik vi lige nogle pindemad derovre i den der villa der, som I så. Nej, jeg fik jo ikke vist jer badeværelse her tidligere. Sådan ser det altså ud. De er ret glade for marmor. Det kan jeg godt forstå. Det er altså meget godt hertil. Okay, der står en eller anden dude i sådan noget virtual reality. Jeg ved ikke lige, hvad det går ud på, men jeg tænker, jeg skal prøve det. You have to wear it. Yeah, I'm gonna try it. Yeah? Let me try it out. Okay. Check the language. Yes. What language are you? English is fine. What's your name? My name is Ralph. Ralph? Ralph. Ralph? Yeah. Okay. Ralph skal hjælpe mig med det her virtual reality. My first day. No problem. Yeah, no, not. Yeah, it's not so easy. It's gonna be fun. Right now, you have to. Okay. See this frame? Yeah. So let me. I have to adjust it. Yes. So you see the frame? Yeah. And then, and you have to. Oh yeah, the starting point. The arrow. Oh yeah, I see it. Yeah. Should I? Yeah, you can do just a little. Yeah. So this kind of this yes this yeah. area. Then you have to you this have arrow you have arrows. Yeah. You, have. Arrows in oh, the yeah, seat, see and that. You have to look on the ball. Yes. That's a fun experience. That's a really cool way to show it. Very creative. Nice. Do you think I can try and put the camera in front of the lens? Will you be able to see it? I don't think so. I can take the screen. I just want a few seconds to maybe see if it works. Just so people can have a small feeling. Just give it a try. See a little bit, but not really. Okay, vi prøvede, men I fik en lille idé. Der er sådan en masse ting, som I skal se ham derovre. Han gør og står og gør en masse ting, I don't know. Men maybe, det så maybe. Mega fedt. Oh, so they're over. Oh yeah, I see it now. Perfect. And let's see if we can find the ball. Oh, yes. There's the ball. I'm gonna try and look back at the car. Yes, this is cool. Nice. Thank you. I think they get a picture. Thank you. It works. Great thing, yeah. Yeah. Okay, nu fik I lige set, hvordan det lidt fungerer. Ikke det samme, hvis du ser med begge øjne, men det er en ret vild måde at vise de her forskellige tech, den nye bil kan. Jeg er godt med. Jeg har fået en lille slikpose med her, som jeg lige har lavet. Nu skal jeg bare slappe af. Klokken er 9:30, og det føles som om, at klokken er lidt meget senere. Det er også nok også, fordi vi har været i gang hele dagen. Husk lige at starte dagen og stå op klokken 5 om morgenen. Og så skal jeg lige sende det her kort. Se nu, det virker. Det virker sgu ikke.